Hej alle sammen, og velkommen til den her video. I dag skal jeg vise, hvordan man folder en æske. Og man kan putte noget ind i. Jeg har da været puttet lidt noget i. Og så når man er færdig, så kan man tegne alt det, man skal. Det, man vil. Og det, man skal bruge, det er 2 stykker papir. Og en saks. Vi starter med at folde den, ligesom I skal, når I skal lave en... Hvad hedder det? En flip-flap, tror jeg. Eller man kan også kalde det for noget andet. Folder I den sådan. Så det bliver... Og jeg er lidt dårlig til at folde sådan, så det kan godt tage måske lidt tid. Ja, okay, det blev ikke så flot. Men så gør jeg bare. Og hvis jeg folder... Jeg kommer til at gøre det lidt udefor. Så kan jeg bare lige klippe. Oh my god. Der hvor der skal klippes, hvor de har lavet en lille fejl, kan man kalde det. Okay, jeg ved for dårligt, hvordan fingeren skal klippe. Ja, okay, det blev måske ikke så pænt. Men så gør jeg bare, og så klipper I her. Sådan. Jeg vil lige putte til siden. Så har jeg foldet den sammen. Så folder I den anden vej på midten. Sådan. Så åbner I. Så tager I alle hjørnerne ind på midten. Og så tager I den der og putter også ind til midten. Nej, jo. Det var sådan. Nu tog jeg lidt i tvivl nogle gange. Og så får jeg egentlig bare ud og gør det med alle hjørnerne. Og jeg er måske lidt langsom. Blup. Og så når jeg har gjort det, så ser det sådan her ud. Så tager I den kun 2 af hjørnerne og putter her. Nej, vent ved. Nej. Så klipper I op herfra og derfra. Og op til den der, så jeg klipper 2 hakker, og så gør jeg det bare 2 steder. Så gør vi lige det. Og begge sider. Hvis I kigger rigtig godt efter, så er der en firkant herinde, og det er sådan, den kommer til at se ud. Og jeg er ikke så god til at folde. Jeg føler, at jeg har gjort noget forkert. Men det har jeg ikke. Nå. Og så tager I ikke der, hvor jeg har klippet, men herop. Og tager den sådan, og folder ned på sådan her. Så tager I den her. Op der, hvor stregen er. Og så klemmer den lige. Og det gør jeg bare begge steder. Og på den anden side.
Og lige om lidt, så kommer det sværeste, synes jeg. Godt. Kommer det til at se sådan ud. Og så åbner jeg den sådan. Ja. Så prøver jeg sådan at sætte de her to sammen. Der er sådan et hul herinde, men det dur ikke så meget. Nogle gange gør det, nogle gange gør det ikke. Jeg gør i hvert fald mig lige nu. Ikke. Bare slet ikke. Okay. Prøver jeg bare at folde dem sammen. Og så tager jeg den her op over der, så den kommer ned der, og nu skal jeg lige se, hvad jeg laver lige nu. Og måske er det en lidt kedelig video, men så bare lad være med at se den. Jeg hader at folde, men... Og det blev måske ikke lige den pæneste, jeg har lavet. Den blev måske lidt høj. Sådan. Det er måske ikke lige så pænt. Men whatever. Ej, hvad bliver det her grimt, seriøst? Ja. Og så tænker jeg bare, at jeg slutter videoen af. Men når I laver den anden æske, det er måske ikke lige den flotteste, vel? Whatever. Jeg er bare lige med storebror. Så gør jeg præcis det samme, men når jeg klipper, når jeg folder den der, så klipper den lidt herinde, så den kan passe ind. Men vi ses. Bare for at se om hej. Husk at like og subscribe. Hej.